Hakker de taber til Esbjerg i dag 4-2. Hvad blev det for en kamp? Jeg synes egentlig, det er en rigtig fin kamp. Jeg synes, vi er rigtig godt med. Og jeg synes, vi er et bedre hold end Esbjerg, men vi kan ikke få scoret vores chancer. Hvad er det, der lykkes for jer i dag, hvis du mener, at I er bedre end Esbjerg? Vi lykkes med at spille den rundt. Vi har bolden rigtig meget, men alligevel, vi kommer til nogle chancer, vi ikke får scoret på. Og vi smider for mange dumme bolde væk i dag. Hvad er det, Esbjerg, de lykkes med? Jeg synes ikke, Esbjerg, de har det helt store at komme med. De har nogle gode dybdebolde og nogle gode offensive spillere. Og så jeg tror, det er 3 mål, vi får jer væk til Esbjerg. Og hvor meget vinder Brøndby i dag? Brøndby, de vinder ikke i dag. Tak skal du have. Selv tak.